Hey, YouTube, det er Lakse. Jeg har været på TikTok og kigget på en hel masse forskellige tegnehacks og tegnevideoer. Og derfor så har jeg samlet alle mine kreating sammen, fordi jeg har tænkt mig, at vi skal prøve nogle af alle de her ting A og B og C og D, og lad os bare komme i gang. Det første hack er den her. Du tager en svamp, og så putter du noget maling på, alle mulige farver, sådan. Det er det ultimative regnbue-hack. Lad os se, om det virker. Jeg har fundet en svamp. Jeg synes, den er lidt for stor. Jeg prøver lige at klippe den over. Hvad er det svært? Hvorfor kan min saks ikke klippe i svamp? Den kan godt klippe ståltråd over, men den kan ikke klippe svampe over. Så! Meningen er så, at man skal putte maling på ved siden af hinanden i små pølser. Jeg tænker, hvis det her hack virker, så kunne man måske bruge det til at lave kort. Så kunne man sådan lave nogle regnbuer, så kunne man tegne på det bagefter. Jeg tror, man skal køre med farven, ikke? Er du klar? Ja, okay. Den blev flot. Okay, det er meget flottere, end jeg troede, det ville være. Det her hack med svampen, det virker. Jeg tænker, vi lige skal prøve at bruge det til et eller andet. Jeg har en idé til noget med sådan en flyvende ninekat. Det finder du ud af. Så prøv lige at tegne noget først. Så mangler vi bare regnbuen. Jeg har lige kørt der overskydende maling af, så nu er vi klar. Tada! Første TikTok-hack. Det kan sagtens bruges, det her. Jeg tror også, det kunne være ret fedt, hvis man nu havde flere farver end mig. Så kunne man ligesom blande nogle andre regnbuer. Og så kunne man sagtens bruge det til kort. Man kunne måske også godt bruge det på tøj, faktisk. Svamp og maling. 10 ud af 10. Næste TikTok-hack er den her. Personen er også god til at tegne. Ej, hvor er det fedt. What? Altså, hvordan kan man være så god til at tegne Harry Potter i fri hånd? Og bruge så mange farver på en gang. Det ser virkelig fedt ud. Jeg tror ikke, det er så nemt. Jeg har fundet en hel masse farveblyanter. Og Mark, du siger, hver gang jeg skal skifte. Så han ved ikke, hvor langt jeg er i tegningen. Men han siger bare, når jeg skal skifte farve, så prøver vi at se. Jeg tegner bare et eller andet, der kommer ud af mit hoved. Et eller andet underligt. Er I klar? Jeg går i gang. Jeg tror, det bliver en form for monster, det her. Men jeg er ikke helt sikker. Skal det sådan lidt sådan en gammel væsen? Det kunne også være fedt, hvis der var nogle horn. Skift. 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 Jeg tror, det er ved at tegne en slags trold. Det fede ved farveblyanter. Skift. Jeg var lige i gang. Det fede ved farveblyanter, det er, at farverne ligesom de blander sig sammen, når man tegner oven på hinanden. Eller så tegner man blå oven på rød, så lige pludselig har man lilla, og hvis man tegner gul oven på igen, altså man kan lave rigtig mange nuancer, fordi sådan en farveblyant, den er lidt gennemsigtig i farven. Jeg har ventet længe med at tegne munden, fordi jeg vidste ikke helt, hvad jeg skulle gøre. Men nu er vi nødt til at prøve. Jeg tror, det er noget med nogle store tænder. Skift. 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 Nej! Det giver god mening at tænke over nogle ting. Kompositionen af ens tegning for eksempel. Hvordan har man placeret sin figur på tegningen? Men også sådan, hvad er historien? Hvem er ham her, trolden? Hvorfor kigger han den vej? Hvad kigger han imod? Er han glad? Er han sur? Sidste skift. Tre, to, en, færdig! Jeg har tegnet en trold. Det er blevet meget underligt, vil jeg sige. Men det kan da måske noget. Det var meget udfordrende hele tiden at skulle skifte farve. Fordi jeg ikke har kontrol over, hvad for nogle farver jeg skulle bruge, så blev jeg også sådan lidt ligeglad med tegningen. Så tegnede jeg hurtigere og mere vildt. Det er måske faktisk meget fedt at øve sig lidt på. Det er i hvert fald blevet en helt anden tegning, end hvis jeg selv havde fået lov til at vælge farver. Okay, næste hack. Noget med en plastikpose. Så har du tusch ovenpå, og så vand på. Okay, det er smart. Jeg tror, det her det er meget smart. Jeg finder lige en plastikpose, så går vi i gang. Plastikpose, et papir, jeg har puttet tape på, så jeg ligesom har rammet, hvor jeg gerne vil have maling. Og så skal man så bare tegne på plastikposen med tusser og få masser af tus på. Jeg gør det bare sådan lidt tilfældigt. Jeg tænker, jeg ved ikke, om man skal lave et mønster. Mazza Atuzzi. Der er længere tid, end du har regnet med. Jeg vil sige, i det hack på TikTok, der var en video på 10 sekunder, der kunne man ikke se, at man skulle tegne så lang tid. Men altså, ideen er at fylde hele plastikposen ud med tus. Og så bagefter, så skal der så vand på. Nu er der tus på! Så skal vi have noget vand ud på papiret. Vi tager en skål vand og en pensel og drypper masser af vand. Jeg tror bare, at man skal putte det på, og så skal man måske lige sådan knuppe det lidt rundt. Så er det meningen, at tussen den er våd, fordi den stadig er på plastikken. Blander sig med vandet og suger ind i papiret. Jeg håber, det virker. Det virker som om den blå farve, den er bare suget sig fast på plastikken. Er I klar? Nej! Det er ikke så flot, som jeg troede, det ville være. Vent, jeg tager lige tapen af. Det kan være, det bliver flottere, når jeg tager tapen af. Jeg tror, min tape er lidt for god. Ups. Ja. Jeg vil give det her hack måske 3 stjerner, og jeg vil nok også give min egen udførelse minus 10.
Jeg tror godt, man kan få det til at blive fedt, men det, jeg har lavet, er fandme ikke fedt. Jeg gider ikke engang prøve at få det til at blive fedt. Jeg kan godt være, hvis man klippede kanterne af og tegnede noget ovenpå. Det her, det er bare... Vi taler aldrig om det igen. Lad os gå videre til næste hack. Okay, 10 sekunder. Hvad kan du tegne? Hvad kan du tegne? Ja, det er ikke så godt. Okay. Oh. Jeg kan godt huske, da det her trendede på TikTok. Det er vist lidt en gammel trend. Men at tegne en tegning på 10 sekunder, 1 minut og 10 minutter, og så ser vi forskellen. Det kan vi godt. Jeg gør mig lige klar. Jeg har fundet det her dumme billede af mig selv, som jeg har tænkt mig at tegne. Vi starter med 10 sekunder. Jeg er klar. Du tæller ned, Mark. 3, 2, 1. Værsgo. Okay, så er det noget hår her. Sådan der. Sådan der. Og så har jeg lige en hånd. Ej, nej. Der. Og så armen ud. Sådan der. Ej, nej. Det er noget slet ikke til ansigtet. Vi fortsætter med 1 minut. Du tager tid igen, Mark. Okay. 3, 2, 1. Værsgo. Okay, sådan der. Halsen der. Det der, det er min hånd. Det er en lidt stor hånd, kan jeg godt se. Ej, jeg har også glemt håret. Jeg er så grim. Ej, hvad tegner mig selv grim. Ej, jeg har også glemt prikkerne på tøjet. Sådan der. Altså... Hvordan filen har jeg nogensinde troet, jeg... Det ligner ikke mig. Sidste omgang. 10 minutter. Okay, jeg er klar. 3, 2, 1. Værsgo. Okay. Jeg gør mig virkelig umage nu. Gør det godt, Rasmus? Altså, ja, det gør det da. Det gør det. Meget koncentreret. Meget koncentreret. Så er der gået 5 minutter. Ah, okay. Hvorfor er det også svært at tegne realistisk? Det er virkelig svært. Er det nu sandheden kommer på bordet, han? Det er derfor, du altid tegner monstre. Ja, det er fordi, jeg er ikke så god til at tegne alt andet. Du bruger ikke nogen farver i den her? Nej, jeg kan ikke nå. Det kan du ikke nå. Har du ikke farvet tøj på billedet? Jo, men jeg kan ikke nå. Jeg er meget travlt, Mark. Der er kun 2 minutter tilbage. Der er 1,5 minut tilbage. Ah! Så er der 1 minut tilbage. 10 sekunder tilbage. Så er tiden gået, Rasmus. I må ikke se den her tegning. Jeg synes, det er så svært at tegne realistisk. Altså, man kan godt se, at der er forskel på processen. Men man kan også godt se, at jeg ligner Gollum på det her billede. Vi behøver ikke kigge mere på det. Det korte lange er, det her var ikke så meget et art hack. Det var mere sådan en lille øvelse, man kunne lave for sig selv. Jeg synes faktisk, det var ret sjovt. Det her, det er sådan så hurtigt, du skal tegne, når du laver skitser. Og det her, det er så langsomt, du skal tegne, når du laver noget endeligt, når du rentegner. Så kan du så være bedre til at tegne med blyant, end jeg er. Vi skal videre til dagens sidste art hack. Jeg har fundet den her video, som minder mig meget om en video, jeg selv har lavet på TikTok en gang. Gud, de har sgu tagget mig. Jamen, så har de jo set min video. Og det er, den er også... Den her idé har jeg prøvet før, og jeg synes, den er skidegod, hvis man skal lave et sjovt lille kort, eller hvis man bare gerne vil lave en tegning, som ligesom kan bevæge sig lidt. Jeg har taget det i 4 papir, delt det i 2, og så skal du folde det på en bestemt måde. Det viser jeg lige, hvordan man gør. Okay. Du folder det på midten. Sådan her. Og så skal du folde hver side 3 gange. Du kan ligesom lige sådan måle efter her. Gør vi det også her. Sådan her. Jeg har en idé til, hvad vi skal tegne, men så tænker jeg, at det kan være en lille overraskelse til jer. Tada! Det her kunne jo godt være en invitation til en Pokémon fødselsdagsfest. Så kunne man skrive her i midten alt det, man lige skulle vide. Det er et ret godt kort. Det her kunne være et ret godt kort til en girafs fødselsdag. Så man siger, i dag var du en lille giraf, men i morgen bliver du en stor giraf. Det her, det kan noget, og hvis man lige har lidt mere tid, så kan man også putte farver på. Så kan man altså lave nogle virkelig sjove tegninger og nogle rigtig søde kort. Jeg vil give det her hack 10 ud af 10. Især fordi, at det måske er mig, der har fundet på det inde på TikTok. Men jeg har stjålet det fra Pinterest, så... Tusind tak, fordi du har set med i den her video. Husk at subscribe til min kanal, hvis du ikke allerede gør det, så er du sikker på at få en ny tegnevideo hver uge ind i dit YouTube feed. Klik like, klik subscribe, og bagefter så kan du klikke på en af de 2 videoer, der er på skærmen lige nu, for at se en anden af mine videoer. Du kan klikke her for at lære at tegne, eller du kan klikke her for at se en sjov tegnevideo. Tak fordi I så med. Vi ses. Hej.